jeg ved ikke, hvem der automatisk tænker, okay, hvis jorden går under, så skal jeg bare kunne tørre mig i røven så længe som muligt. Lad være med at hamstre vildt. Det er lækkert lige at have en pakke pasta og en tomatsovs, men lad være med at købe altså 80 ruller toiletpapir. Kan vi lige stoppe der 2 sekunder? Fordi det er også rigtig vigtigt i forhold til at hamstring, selvom jeg ved ikke, hvem der automatisk tænker, okay, hvis jorden går under, så skal jeg bare kunne tørre mig i røven så længe som muligt. Kan vi lige tage den? Og jeg ved, at vi hader toilethumor og bøvedhed i det her program. Men det er utroligt. Hvorfor er det toiletpapir? Jamen det... Det er da det mindste problem. Det står heller ikke. Hvad er det for noget? Og det er globalt. Ja, det er den egentlige pandemi. Det er, at folk er så dumme, at de tror, at det, de skal hamstre, det er toiletpapir. Jeg kan, altså, min bedstemor, de byggede hus i 60'erne, og der var det jo med bidet, fordi det var lækkert. Ja. Der er ret store dele af verden, hvor man simpelthen ikke ruller med papir, hvor du bare lige skyller dig i revs. Vi har... Altså, lad os sige, 99% herhjemme i Danmark ruller faktisk med bad i eget hjem. Men jeg skal også sige... Du er jo en hund for et godt bidé. Bidé er da super lækkert. Du elsker bidéet. Få nu revs dig op. Jeg synes, det er lidt et overgreb. Det er da super overgreb, nej, også hvis vandet er for varmt i starten, så kan det virke meget voldsomt. Japanerne må altså rulle derud af den her tid, for de får bare fønet og blæst og vasket deres rum. Hvad er det, der får folk til at tænke, okay, alt lukker ned. Jeg skal skide! Altså sådan det der, hvad er det? Og det er jo angstskid. Ja, og den kender jeg. Men jeg forstår bare ikke, hvorfor man tænker, mere toiletpapir. Nej, det er virkelig en nem løsning. Altså, vi har alle sammen badet. Ja, jamen, der er 1000 løsninger. Ja. Altså, der... Sæt dig ud og skid i gården. Men hvad er det for noget at hamstre? Jamen, det forstår jeg heller ikke. En af verdens førende epidemiologer, eller lignende, en meget tør mand, der har rådgivet alt for Bush Jr. til Barack Obama i virushåndtering, har sagt for nylig på engelsk tv, at man faktisk skulle håndtere det her som en krig. Ja. Og hvilket kineserne gør. Ja. Og vi kommer også til at snakke rigtig meget om kineserne, fordi nu bliver der virkelig nødt til at blive stillet nogle kritiske spørgsmål efterhånden. Det går altså godt. Ja, det går. Ja, gør det nu. Men igen, vi skal fandme have tungen lige i munden i det program her, for der er så meget at snakke om. Ja. Men nu er jeg fuldstændig tabt tråden, fordi nu, du ved, når du siger Kina, så sortner det. Nej, vi skal bekæmpe det her som krig. Vi skal bekæmpe det som krig, siger en klog mand. Og så var der en, der sagde, hvad er det for noget? Hvad for en krig? Hvad med Churchill? Og uha, og han kommer alt, fordi det er engelsk tv. Så de har ikke andet referat. We shall fight them on the beaches. Slet ikke de her sider. Boris Johnson også sagt noget ansvaret. Men det er lige mig, det kan gøre han hver dag. Han åbner munden. Det er der mange, der går. Ufatteligt, hvor mange idioter, der bestemmer. Det er ufatteligt. Det er ufatteligt. Men igen, nu for helvede, lad være med at afspore mig. Kom så, som en krig. At man skal behandle det som en krig. Ja. Og det har kineserne gjort. De behandler alt som en krig, ja. Så på den måde, det er nok også derfor, de vinder. Men enhver, der ved bare lidt om krig, man behøver sikkert have set 2. verdenskrig farver 2 gange, ligesom jeg har. Ej. Men så ved man, at logistik er fucking nøgleordet, når det kommer til at vinde en krig. Logistik, logistik, logistik. Og det er fint nok, og det skal opretholdes. Okay, noget, der fucker med logistik, det er hamstring. Ja. Lad være med at hamstre. Ja. Også fordi, du ved ikke, hvad du skal med 60 pakker torskerovn. Nej, altså for helvede. Og i sidste ende, hvad er værst? Død ved virus, eller den skamfulde gåtur fra supermarkedet hjem med 20 pakker toiletpapir under armen? Ja. Jamen, vi var faktisk altså nede på toiletpapir, så skulle bare købe en pakke den anden dag. En pakke? Jeg havde det så dårligt køber med det. Køber en pakke? Ja, en pakke. Hvad er du okay? Ja, altså... Ja, en 6-pakke, ja, eller sådan en, altså sådan helt løskøb. Nej, jeg køber ikke løskøb. Åh, sygt. Nej, det vil sige, at jeg lærer meget. Jeg skal med skide nu. Ja. Nej, jeg køber bare normalt en pakke med 6 i, eller måske endda 8, hvis det går godt. Men jeg føler sådan, nu skal der ikke være nogen, der tænker, at jeg er bare nede og hamstrer. Det er jo det værste. Altså, det er jo den eneste ydmygelse, der er tilbage i det her forfængelige samfund. Det er, når du står altså 16:45 ved båndet i en lang kø, og du bare smækker de der 6 ruller på toiletpapir op i babypak, fordi der er jo ingen, der ikke tænker... Han skæmmer møgskide. Han skæmmer møgser. Et lille lifehack. Typisk så er der en lille kiosk, hvor de stadig sælger tobak og dårlig vin og brød. Gå derover og kør den derover. Om natten. Ja, om natten. Nej, altså ikke, men inde i brusen, der er jo ofte, eller Irma, der er jo tit en lille kioskafdeling. Nej, det er der ikke i Irma. Der er ikke en lille kioskafdeling. Men det er der i Superbrusen. Ja, i Silkeborg i 90'erne. Nej, her. Der er en lille, altså hvor de har åndssvagt tobak og dårlig bagværk. Men så kan man lige gå derover, når man bare har 2 varer, så siger, jeg skal bare lige have den her. Jamen, de tænker da også, at du skal skide. Jamen, så er det bare en dum ansat, så er det jo bare folk, der står med Lars Lotto-tal, i stedet for med grøntsager. Men det er jeg ligeglad med.
Ja, selvfølgelig. Altså, det er pisse ligeglad. De andre, der står derovre, hvis du er også nogen, der siger mig skide. Hvis du er et menneske, der ofte går ind i supermarkedet for at gå hen i den der forkiosk, ja, så skal du ændre alt ved dig selv. Det kan lyde hårdt. Det er det eneste sted, hvor bagværket ikke er blevet bedre. Det er faktisk blevet dårligere. Ja, det er blevet dårligere. Altså, det er ufatteligt. Men de synes, det er blevet bedre. Fordi alt andet er blevet bedre. Og det er sådan, der var faktisk en i går. Ej, det var nej, ikke. Ja, vi skal væk herfra. Det, der er ikke tid til, vi har så meget på programmet. Men igen, lad nu være med det toiletpapir. Jeg tror, jeg ruller ned i et legourmand bagefter og bare køber bæverpaté for alle pengene. Det er der sgu alligevel ikke nogen, der skal have. Og finkel salami. Ja, køb en stor skinke. Gå og skære af. Det kommer godt nok an på. Altså ikke sådan en kogt skinke, det skal jeg ikke bære. Den kan du også få. Det at kogt skinke og toiletpapir kan du få i forkiosken i supermarkedet eller andet. Du skal bruge begge dele. Nej, altså, I skal stoppe med at hamstre. Ja, det er faktisk et ret vigtigt. Der er ingen grund til det. Altså medmindre man er blevet meget syg og skal være hjemme 14 dage, så lad være med at købe for meget. Ja. Bip-bop. Så er der hele det vanvittige med de her statsborgerskabsceremonier. Kunne vi please bare afvikle dem med en fucking mail eller et eller andet i den her tid? Nej. Og det tror jeg, det er også træt af at se politikere, især på, til venstre for midten, vi skal jo holde højre drejning, ja, gør så dummere end de er. For der er jo ikke nogen, der er i tvivl om, at det er symbolpolitik. Altså det, ja, det blev i hvert fald tydeligt den her uge. Det er politisk chikane mod minoriteter, der ikke bryder sig om kontakt mellem kønnene. Ja. Som jo så derfor må være super godt råd. Men utroligt, at Iran er så bøvlet med det covid. De burde jo, altså alle kvinderne burde jo være smittefri. Ja, fordi mændene er jo, de piller ved hinanden hele tiden. Men alligevel, og det tror jeg også er vigtigt at få, kæft mand, der er meget public service i det her program. Igen, de der midler der, de skal starte den her vej. Jeg søger for os. Vi har indtil nu fået at vide, at vi skal hoste ned i ærmet, ja, ikke i hånden. Ja. Og igen, alle de ting, vi siger nu, og som vi har sagt før, de gælder altså også, når det her engang er en sækker blot. Ja, ja. Du skal vaske hænder ofte. Ja. Og du skal måske have fingrene. Ja, vi har lavet en udførlig guide til, hvordan man vasker sine fingre. Den ligger på YouTube, Instagram, Facebook, alle steder. Og man skal også lige have en håndsprit, fordi det er sgu lækkert. Over 65%. Og igen, ikke olier, ikke noget andet. Om 5 år er det også fedt lige at have en håndsprit. Ja. Jeg har en med aloe vera, så mine hænder ikke bliver helt så tørre. Den er rigtig god. Ja, for det er lidt, især den 85. Men så har man jo en fugtig skræmme også. Ja. No problem. Jeg har kan gå ind med Amazing Space. Jamen, jeg skal til at sige, Amazing Space kan vi anbefale. Kæft, den er god. Den er fucking god. Men igen, det kommer an på, hvor man er hen i tilværelsen. Om det er den, man skal have. Eller om man overhovedet skal have. Ja, eller hvor langt der er hen og købe den. For helvede, du skyder mig ud af kurs. Hver gang jeg kommer i gang, så jabber du mig lige, så jeg mister rytmen. Det skulle du lade være med. Okay, tjek ned. Hvad var jeg ved at sige? Råd. Lige der, jeg har fået et bad i hovedet igen i dag. Nej, det har siddet i baghovedet du på mig. Du ser strålende. Du har en glow, vil jeg sige. Jeg har en glow? Ja. Det er faktisk corona-glow. Det ser strålende ud. Corona-glow. Nej, vi har fået at vide, at vi skal nys i ærmet, og vi skal vaske vores hænder grundigt og spritte af, og vi skal undgå at give knus. Og derfor så har vi jo, og vi kommer også til at lægge en udførlig guide op til, hvordan man så hilser på hinanden, fordi det har generet mig lidt, hvor langsomt vi er til det. Der er mange, der kører Ebola-håndtrykket. Det synes jeg jo er latterligt, for det er ikke en Ebola-virus, det her. Det er albu mod albu, den der. Det er Ebola-handshake. Men vi må jo sige, at det her, det kræver jo the Wuhan-handshake. Jeg tror, du har set det. Ja, ja. Fod mod fod. Ja. Helt fantastisk. Først højre, så venstre. Helt fantastisk hilsen, som jeg også synes, vi skal overveje bare at den er faktisk tage med altså, os det er noget af det bedste, Kina har leveret de sidste 50-60 år. Absolut. Arguably det bedste. Absolut. Ja. Vi smider lige en, det kan vi godt, ikke, Asmund? Vi smider en guide op. Ja. Men Wuhan, det er også, altså Wuhan lyder også fedt. Wuhan handshake. Wuhan ain't none the fuck with. Vi var de første, der sagde det, og det var det virkelig ikke. Nej, for helvede. Nej, det der er, det er, at der er lige kommet et nyt studie frem, og dem vil der komme mange flere af, fordi igen, og det er lidt til at klage jer på, når I står med en eller anden kæmpe idiot derude den nærmeste fremtid, for det vil I højst sandsynligt, der siger, det er bare en influenza. Så siger du, nej. Det er det faktisk ikke. Nej. Det er en muteret virus, der kommer fra Kina. Den er ret ny. Vi ved ikke en skid om den. Vi bliver hele tiden klogere på den. Dødeligheden er vi heller ikke helt dejlet ind på endnu, men den er i hvert fald væsentligt højere, ligesom den også smitter væsentligt mere. Så der er alle mulige grunde til at tage det her seriøst.